Vi står uden for Café Esbjerg, som nu åbner med en ny daglig leder og med et helt nyt koncept omkring caféen. Og vi vil gå indenfor og få en snak med den daglige leder. Vi er nu kommet indenfor, hvor vi sidder med den daglige leder, nemlig Lilian Sørensen. Og Lilian, nu har der været lukket nogle dage her, og der kommer et nyt koncept. Og hvad er det for et koncept, I lægger op til nu? Mere koldt. Mere koldt mad. Vi har ikke nogen Edsberg burger mere. Vi har ikke nogen varm kyllingesandwich. Men vi primært kører med smørbrød og kolde anretninger med en sandwich med det fyld, som vi har varer til. Det man bruger til at smøre, når man laver smørbrød, det kan vi også bruge til at putte i en frisk sandwich. Men vi beholder også vores fiskefrikadeller og vores hjemmelavede hønsesalat. Kan du prøve at give et eksempel på det her med det friske pålæg, som I kan give i burgerne, som I også lægger på pålægget for eksempel? Eller skal du prøve på brødet? Altså hvis nu du for eksempel skal lave et stykke smørbrød med roast beef, så har du selvfølgelig roast beef, som du også kan lave en frisk smurt pålæg sandwich af. Du kan lave en sandwich med æg og rejer. Vi har stadigvæk kyllingefilet, fordi vi laver nachos. Så du kan også lave en kyllingesandwich, men vi vil ikke kalde det en klopsandwich i traditionel forstand, fordi at kunden får mere indflydelse på, hvad der kan komme i. Og vi vil primært køre med frisk kød fra slagteren hver dag eller pålæg. Og lige sådan har jeg valgt en bæreleverandør her i byen, og lige pt. Bliver det den gamle bære. Jeg tænkte også på nu, det her er jo en café Esbjerg, ja. Og en café serverer jo også kaffe og te og noget til kaffen, og det bliver vi vel også ved med? Det bliver vi ved med, og igen, altså det bliver friske ting fra bageren hver dag, så vi både har lavkager og teboller og et stykke franskbrød med henholdsvis stærk eller mild ost og med rullepølse, og så det i min verden bliver en mere traditionel café og måske lidt mindre den her helt nye café, hvor man kun laver græsk, italiensk og altså jeg har i den periode, hvor jeg sådan gik og tænkte over, hvad kan man gøre her, der kom, jamen det var nok mest det der med, jamen man bliver ved med at prøve at gøre det samme som alle de andre, og så kan man sige at gå tilbage og så bare lave noget gammeldags dansk. Jamen det er alle faktisk holdt op med, hvis man kigger så rundt over skuldrene. Du kan få her i byen, du kan få indisk, kinesisk, italiensk, græsk. Du kan få alle mulige fremmede mad, men faktisk forbløffende lidt dansk. Ja, men det er jo også sådan, at mange folk, også unge mennesker, kan jo faktisk godt lide det gamle danske mad. Jamen det har vundet indpas, jeg tror lidt sammen med at tøj og sko og alt muligt, at man ligesom gået tilbage med andre ting. Man er også begyndt at lave de gamle musiknumre, som vi hørte i 60'erne og 70'erne og 80'erne. Dem skråler de med nede på diskotekerne, fordi man har lavet dem om, måske i nogle nye versioner og så videre. Og så maden følger også lidt med. Jeg tænkte på, at hvis jeg nu kommer ind og vil have en kop kaffe, så vil jeg have et stykke lavkage med masser af flødeskum og sådan et godt mellemlag med masser af creme og sådan noget. Det kan også lade sig gøre. Det vil jeg tro. Jeg bestiller noget lavkage ved bæren hver dag, og det er ham, der bestemmer, hvilke lavkagestykker jeg får den dag, jeg bestiller dem. Så det er jo rigtig spændende, hvad han kan finde på at lave. Ja, men kære, jeg vil bare sige dig tak for nu, og så ønsker jeg held og lykke fremover. Tak. Skal du have.